Karolinas skiskole. Sådan tager du skiene på. Sådan tager du skiene af. Sådan rejser man sig op, når man er faldet. Sådan laver man pizza, det er sådan en bremser. Ja. Sådan laver man hockeystop, det er sådan en bremser. Man skal køre på noget, der er stejt. Du kører bare. Godt. Den er sej. Det er en løsende lavine. Sådan kører man i pukler. Sådan falder man, det er vigtigt, at man hjælper hinanden. Hej! Er du okay, Sviske? Hvad skete der? Ja. Sådan kører man i skoven. Hold kæft. Sådan snor man rundt. Fint. Sådan leger man i halfpipen.
når min far er med, så bliver det rigtig skørt. Så lidt op ad siden, og vend rundt. Og højere op ad siden. Mere fart på. Ja, det er fint, Karolina. Giv den gas. Du kan tage den her. Ah! Yeah! Woohoo! Og hop rundt. Yeah! Wow! Ah! Fedt! Yeah! Filmen er lavet af Karoline og Jakob. Sofie og Karoline er med i filmen. Filmen er lavet i Østrig i Vakrein i 2012. Nu er filmen slut.